Det var engang en historie om den store, tykke, grimme hund fra det store, tykke, grimme ocean. Og for sagen, vi optager. Hvad så der, alle sammen? Det her, det er The Danish Gamer Guys. Og mit navn er Gans. Og nu skal vi starte en lille Shakes and Fidget Let's Play. Og nu, ja, jeg starter min boomo. Jeg er en boomo i brumben her. Husk nu også at tjekke min main channel. Den er rigtig sej. 51, den er dyre, skal væk. Sådan, ja. Hvordan skal jeg sige det? Sådan jeg får min, får nok guld. Okay, den tager jeg der. Den tager jeg bagefter, lidt når jeg får 5 eller sådan noget. Og min episode kan kun være 10 minutter lang, hvor jeg bruger på det, mand. Okay, jeg bruger det daily program, der hedder Bandicam. Jeg kan også godt bruge det der hedder XSplit, og den kan optage i flere timer, men det har jeg bare ikke lyst til. Altså det her, det er erfaringsweekend, og det er rigtig cool og nice. Altså jeg hedder Boomo, og man kan altid adde mig. Ja, til sin klan eller noget. Altså på server 26, den tyske. Altså, det er bare på grund af, at jeg lige var så start her i fredags. Og så, ja, så har jeg lyst til at starte. Ved nu, Disneys Wunderhurt. Jeg troede, hedder nu Ego, var det ikke hans engang? Top gilde af, ja, i top 10. Ego, han er der ikke engang. Jeg kan godt prøve at sige Ego S29, så han er. Han er en af dem, der hele tiden plejer at ligge nummer 1, når man starter og kigger på det hele. Og jeg ligger ikke på den bedste rang, men jeg kan godt lide ham her, Fieso original. Altså, jeg var prøvet her i går eller sådan noget. Der fandt jeg ud af, at jeg havde et program på min computer, jeg også har spillet sammen med en, der hedder Fash engang. Der hedder Fieso og Fiesta Online. Gæt lige, hvor mange gigabyte den skal trække på en computer. Der er gået 10 sekunder. 1,3 megabyte. Altså 1,4 megabyte. Altså 1,4 millioner kbytes. Og det er sygt, og jeg fatter ikke lige hvordan. Og så 1400 megabyte. Det er sygt. Og jeg slettede det med det samme, og min computer blev 500 gange hurtigere. Og så var jeg lidt glad. ja, det er, prøv at tjek lige det der. Der er sådan, at de goldgilde, goldchar. Jeg kan også spørge ham, om jeg må komme med. Jeg kan godt spørge ham, men jeg tror ikke, der er plads. En de goldgilde. Jeg spørger ham. Jeg er bare ikke så godt lille. What the fuck? Er det invitationslisten? Og jeg er ikke engang i level 10 nu. Nedon. Det var da også epic fail det der. Ja, fail of epicness. Ja, så blev det stille. 5, 3, 2, 1, shup. Det var. Så dum.
Svampe, svampe det er sejt. Vi kigger lige her på grund af, ja, jeg får rimelig meget erfaring i forhold til sådan crab level. Derfor, jeg tænker også lige, hvordan i alverden kunne de andre blive så hurtigt gode. Jeg prøver lige at få den der stav der. Hvorfor kunne alle de andre blive i level 20 på 2 dage? Nå, så tænkte jeg lige, de bruger dreje 100 arlo. Altså bruger for drikke og sådan noget. Sådan de kan komme, altså her i tavernen, så kan man få sådan en øllenart, og så kan man få 10% mere eventyrlyst. What? Hvor mange dungeons har? Og 10 etager, det er næsten snyd. Johnny Master kan jeg godt huske. Bedste rank. Eintak level 12. Okay, Sushauer eller David Ovitz. Han er ikke kommet til at gå level. Vi er så høje level. Vi kan prøve at søge på Spiletrend. Se, så er der en anden idiot, der har oprettet en kanal. Eller oprettet en klan og en spiller, der hedder Spiletrend. Spiletrend. Nej, sjæl. Bum. Og så er der sjæling. Som en mønt næsten. Og det er de der YouTubere. Det er de der YouTubere, der tror det er noget. Og så er der noget, en helt, ja, Dream. Han var sådan god. Og så er der sin der Dreamscape. Yep. Det kan også godt være, det er ham her. Og er der alt det der... Det kommer helt sikkert noget om her i aften, brugerne. Så er der livestream med ham. Og sådan noget. Men håber I kan tage den første video her på kanalen. Og ja, det var rigtig dejligt at sige hej til jer. Så vi ses. Hej.